Hej og velkommen til Odds TV, hvor vi i den her video kigger nærmere på kampen mellem Honduras og Ecuador. På papiret er det jo ikke den mest spændende kamp, det er nok nærmere en af de lidt mere kedelige kampe, vi skal have ved det her VM, og den bliver altså spillet fredag midnat, altså natten til lørdag. Ecuador er gjort til favoritter med odds 1,62 og Honduras er nede i odds 6. Det er selvfølgelig klart nok at forstå, at der ikke er stor tiltro til Honduras efter den indsats, de leverede mod Frankrig. Det var selvfølgelig en kamp, som der var ingen, der regnede med, at de kunne få point i. Men måden det skete på, det var altså næsten pinligt at se. Honduras spillede utrolig hårdt, og får også en unødvendig udvisning til Wilson Palacios, der ellers var en af de her rutinerede Premier League midtbaner, der altså skulle holde rutinen for det her Honduras hold. Ecuador derimod gjorde en rigtig, rigtig fin indsats mod Schweiz, men altså i allersidste minut, der glippede det så, da Schweiz fik scoret til 2-1, hvilket i og for sig var fortjent nok, men jeg synes, at Ecuador fik leveret en rigtig pæn indsats. Jeg tror også, at Ecuador er et bedre mandskab end Honduras, og jeg tror også, at de kommer til at vise det i dag. Der er nemlig ikke andet end 3 point, der tæller i den her kamp, uanset om de går til Honduras eller Ecuador, så er det altså kun 3 point, der tæller. Der er ingen holdene, der rigtigt kan bruge en uafgjort til noget som helst. Der tror jeg, at Ecuador viser sig som de stærkeste, og det bliver spillet til 1,62, altså en Ecuador-sejr. Der er ikke rigtig så meget at sige til det. Jeg tror bare, at Ecuador over 90 minutter vil vise, at de er klart det bedste mandskab her. Det var alt, vi havde til den her kamp. Vi er tilbage igen i morgen med Argentina-Iran.